Hvis jeg nu tager de fire terminer i træk og betaler 25.628 kroner. Jeg har en rente på 10% per år. Men jeg godt ved, at det her er kvartalsterminer. Hvordan laver jeg renten på 10% per år om til en kvartalsrente, sådan at jeg kan bruge den til at tilbagediskontere fire kvartalsvise ydelser? Hvis nu jeg skulle lave en kvartalsrente om til en årsrente, så gik jeg ind og sagde, at jeg tog 1 plus renten i fjerde minus 1. Så hvis nu jeg i stedet for gør det, at jeg siger 1 plus 10% og så den fjerde rund minus 1, så får jeg hernede, der opløfter jeg til 0,25. Altså opløfter til en fjerdedel. Ja. Eller så sætter jeg 2 gange kvadratrod på. Ja, ja. 2,41% per kvartal kommer så frem til. Hvis nu jeg tilbage diskonterer den der, så kommer jeg frem til, at nutidsværdien af det her lån, den er på 96.618 kroner. Og så 1,49. Jeg får udbetalt 95.000. Det vil sige, i forhold til at bare tage pengene i kassen, så har jeg tabt 1.618 kroner og 49 øre. Det er underskud af lånet. Hvis nu jeg skulle vælge mellem at tage 95.000 i kassen, så ville jeg få den forrentet til 10% per år. Eller 2,41%. Når jeg går ud og låner, så låner jeg til 3,15% per termin, som jo er højere end de 2,41. Så er det da dumt at gå ud og låne, er det ikke? Svaret er jo. Det er dumt at gå ud og låne. Hvorfor gør jeg det så? I nogle situationer så har jeg jo ikke råd til andet, så hvis jeg skal investere i 95.000 eller investere 100.000, så er jeg nødt til at gå ud og låne pengene. Det er da træls at skal låne penge, hvis det koster 13% per år. Så meget kan lån ikke koste, vel? Morten nikker heldigvis. Man ikke kan lyre sådan en sms-lån, men. SMS-lån? Ja, eller sådan en. SMS-lån. Nu har I set, hvordan fremgangsmetoden er. Fremgangsmåden. Jeg bliver fuldstændig spammet til af et eller andet firma. Eller mange firmaer, der vil forsøge at låne noget til mig. Det koster kun 9,9% af lånet. Det er faktisk billigt, synes jeg. Jeg har her valgt at sige, at jeg vil gerne have 100.000. Skal jeg have lidt til skiftferien næste år? Den skal være tilbagebetalt inden skiftferien næste år, så det er 12 måneder af lånet. Så det jeg ved, det er, at jeg har en ydelse på 9.469 kroner per år. Nej, per måned, ja. Det vil så sige, at det er en månedsrente, vi beregner. Så når vi sætter den ind i formlen, så skal vi lige huske, at så skal vi lige sætte den i 12. i stedet for i 4. Hvad er den effektive rente per år på det lån her? Kun 13%. Det lyder rigtigt. 13,6. 13,6.
Det ved jeg ikke, om man kan. Jeg ved ikke, hvad du har gjort. Jeg har taget det der gang med 12. Ej, det er dumt. Hvis nu jeg sætter ind her. Nej, det er sådan, at den årlige rente, den er fra 9,9%. Så står det sådan nogle små bogstaver her. Fast årlig debitorrente fra 9,9 til 26,08%. Hvis nu jeg går ind og siger, fuldstændig ligesom jeg har gjort her, jeg skal bare lige skud. Vi står der i nede de små 13,6. Nej, det er kreditomkostninger. Samlet kreditomkostninger i de små. Hernede, du også kigger på. Lige der. Hernede? Ja. Det er jo samlet beløb, der skal tilbagebetales. Ja. Samme kreditbeløb 100.000 kroner, årlige omkostninger 27,16% til 46,35%. Samme beløb, der skal betales tilbage 113.626 til 122.172. Men den er ikke fastlåst. Det beløb, man ser der, det skal man ikke forvente af staten. Nej, der er nogle ting, jeg skal vælge en bagved, måske. Altså, det jeg ville gøre, det var jo at gå ind og sige, at den ganske almindelige balancelinje, den var, at K0 er lige med ydelse gange, og så med den nye notation, N R. Og det der så står her, det er, at 100.000 er lige med 9.469 gange med en A først, og så 12 R. Det medfører, at R er lige med 100.000 kroner. Det er jo så vældig flink. Hvordan får du U, I eller R ud af den der, når der er simpelthen? De lommerne, ja. Det var det. Ja, men jeg kan godt tænke mig at se formen. Formen? Ja, altså. Kan du skrive det hele, før du regner cifre ud? Hvad er det, vi gør? Genregning. Jo. Det skal jeg prøve at gøre lige om lidt. Så skal jeg vise dig, hvordan jeg gør det i praksis. Det er fandt. Nej, også ikke sådan. Det bliver jo tavlet. Jo, der er masser af tavlet. 2,022% per måned. Så siger jeg jo, at R er lige med 1 plus 2,022% i 12. minus 1. Det vil jeg lige lidt nærmere med 100. Og hvor meget var det, vi lånte? 100.000. Når jeg nu på lørdag står ude i Bilka og bliver så forelsket i den her 75-tommer fladskærm, jeg kan få den for 100.000. Jeg kan gå ned, og jeg kan få optaget det jærklund med det samme nede i informationen. Det koster mig kun 9.469 kroner om måneden. Altså, det er jo ikke ret meget mere Netflix koster, når det kommer stykke. Det tager ikke for lang tid over. Min kone ved heldigvis ikke, hvad Netflix koster. Fordi for det første vil hun sige, at hun får dyr bare i abonnement med de der 119 kroner om måneden. Og for det andet, så vil jeg ikke kunne. Det kommer ikke på, hvor mange medlemmer du skal. Jeg sørger for det. Det er fordi, du har den med 5 medlemmer i stedet for 6. Jeg har den med mange medlemmer, fordi jeg har mange børn. Ja, men så det er det bare, du bruger.
hvad er sagt, fordi I er på samtidig? Deler I de 100 lidt i på? Det skal jo være med, han tager. Ja. Når nu jeg deler med mine børn, hvad er chancen så for, at de nogensinde vil bidrage til festen? Jamen ingenting, det er derfor, at de deler med dine bror. Så taler han halvdelen af de 120. Jeg tror, jeg overlever 119 kroner. Og gør også mere i forhold til din kone, hvis du ikke skulle. Men det er jo det der, altså hvis jeg skal argumentere for det der, så vil jeg sige, at det er jo ingenting. Men 27,16%, hvis nu jeg kunne holde mig til mandag, og så gå ned i banken, og så spørge efter, hvad skal I have for at låne mig 100.000 kroner? Tror I så, at de vil forlange 27,16%? Hvis de vil, så skal jeg skifte bank. Ja. Eller også så skal jeg overveje at tilbagebetale nogen anden min lån. Mm-hmm. Ja. Hvad er det jo det? Det vil i hvert fald melde ud af, ikke? Hver dag, når jeg sidder og læser de der fantastiske mails, fordi man skal læse alt sin post. Koster fra 9,9%. Nu skal jeg vise jer en finte, fordi jeg kan lige tage den her, og så kan jeg flytte ned på og sige, at jeg vil kun låne 10.000. Okay. Målet i procent, så bliver det bestemt ikke billigere det. Jeg kan også finde rentefri lån. De er fuldstændig gratis. Det koster så bare lige 800 kroner i gebyr at få lov til at oprette et lån på 3 måneder. Og så hvis man regner ud i rentesregningen, så er det så et par 40%, det så koster per måned. Forskellen er, at renter den kan jeg trække fra. Det der gebyr, jeg giver, det er ikke fradragsberettiget. Så jeg giver 40% efter rente. Nu kan jeg trække fra, hvis det er løbet under 2. Ja, hvis det står som et stiftelsesgebyr. Det er administrationsgebyr. Mange af dem der. Altså, budskabet det er, hvis I nogensinde får sådan en mail, så slet den med tiden. Gå i banken. Det kan meget, meget bedre betale sig. Du skal være med tilmeldt alle de her mails. Men hvis ikke der er den, der gider skrive til. Okay, selvfølgelig. Det kan jeg godt se. Det er i den heldige situation, at min mailadresse den står på tilstrækkeligt mange hjemmesider til, at hvad hedder det, jeg får alle verdens fantastiske ting. Og de er dejlige. Ja. Når vi så bliver så sur over, så skal man bare tage fat i dem og sige, nu skal I bevise, at jeg har bestilt det her. Så bliver de bare stille. Det har jeg prøvet en gang. Det er faktisk skidt. Jeg prøver hver gang, der er nogen, der ringer til mig, du har tilmeldt dig i en konkurrence på internet. Okay, vil I være venlige at oplyse mig IP-nummer, der har gjort det? Så bliver der også meget stille i den. Så er det nok på fejl i det, og ikke til dig. Det bedste ring, det var Stofa, der gerne vil sælge mig en internetforbindelse. Så siger han, det kan jeg godt forstå, for jeg er træt dem, jeg har i forvejen. Så hvad har du? Jeg er Stofa. Så bliver de også sådan meget stille. De må sgu da heller ikke ringe. Jo. Internet. Er det der, der er bomber? Ja, jo, okay. Det er en markedsundersøgelse. Er du glad for dit internet? Så er forslaget på serielån og annuitetslån. Det er det, vi kommer til nu. Men jeg tror, at det er skuldt til at falde på ånden. Nej, vi er kun fandme lån type 1. Når vi nu tager et serielån, så sker der det, at alle afdrag er præcis lige store. Og her finder I så formålet med at kun lave noget, som bare 1 år, i stedet for at lave noget, som bare 30 år. Og der er jo gebyr med dem lige. Hvis alle afdrag er lige store, så betaler jeg jo rente af mindre og mindre, og dem er mindre og mindre i rente. Så vil det være sådan, at min låneprofil, min restgældsprofil, egentlig vil den være en trappe, der fylder kvartalet, men man tegner den som en linær funktion, fordi den falder man lige meget hvert kvartal, hvis det er kvartalsvis. Af en eller anden sjov grund, så har jeg en hovedstol på 100.000. Jeg har en kurs på 95. Jeg har en I på 4% per år. 1% per kvartal. Jeg har en løbetid et år. Og så har jeg kvartalsvis ydelse. Så har jeg ikke behov for mere.
Hvis nu jeg går ind og kigger, så tager jeg lige og skriver termin. Og så skriver jeg restgæld. Primo. Så skriver jeg afdrag. Jeg skriver rente. Og så skriver jeg ydelse. Okay. Så laver jeg lige et 0, som jeg ikke skal bruge til noget lige nu, men det vil jeg gerne bruge senere. Så laver jeg et tal, 2, 3 og 4. Ved begyndelsen af termin nummer 1, der skylder jeg 100.000 væk. Hvis nu jeg skal kigge på, at alle afdrag skal være lige store, jeg har en løbetid på et år, jeg har kvartalsvis ydelse, så har jeg 4 terminer. Hvis jeg skal afdrage 100.000 på 4 terminer, så skal jeg afdrage 25.000 per gang. I den første termin ved jeg, at jeg betaler 1% af restgælden i rente. Min restgæld, den var ved periodens begyndelse, 100.000. 1% af 100.000, det er 1.000 kroner i rente. Så betaler jeg 26.000 kroner i ydelse. Ved begyndelsen af termin nummer 2, så skylder jeg kun 75.000 væk. For jeg skyldte 100.000 væk i sidste termin, og så betalte jeg 25. Så skylder jeg kun 75. Jeg betaler 25.000 i afdrag. De 75.000, jeg skyldte ved terminens begyndelse, dem skal jeg betale rente af med 1%. Det må være 750 kroner. Og så må min ydelse være 25.750 kroner. Ved begyndelsen af termin nummer 3, der skylder jeg 50.000 væk. Jeg afdrager 25.000. Jeg skylder 50.000 væk ved terminens begyndelse. Jeg skal tage 1% i rente. Det må være 500 kroner. Så har jeg en ydelse på 25.500 kroner. Ved begyndelsen af termin nummer 4, skylder jeg så 25.000 væk. Jeg afdrager de 25.000, men da jeg skyldte de 25.000 væk ved terminens begyndelse, skal jeg tage rente af dem, altså 250 kroner. Så jeg har en ydelse på 25.000, 250 kroner. Ja, 25.250. Ja, det er det. Ja, ja. Hvis nu jeg skal regne ud, hvad jeg skal betale i rente, så bruger jeg, at K0, den er lige med ydelse 1 gange 1 plus R i minus første plus ydelse 2 gange med 1 plus R i minus anden plus ydelse 3 gange med 1 plus R minus 3 og så videre. Men det er jo nemt nok at gå ind og sige, at 95.000 er lige med 26.000 gange med 1 plus R minus første, plus 25.750 gange med 1 plus R i minus anden, plus 25.500 gange med 1 plus R i minus første, plus 25.260 gange med 1 plus R i minus 4. Hvem var det her matematik på A-niveau? I har en 4. værts, den skal vi have løst. Det gør du bare. Det gør jeg bare. Det er jeg for mig også. Hvorfor tror jeg, at jeg skal med?
Okay, så kan det være nødvendigt, at jeg skriver minus 95.000 der. Og så bruger Excel, og så bruger den, der hedder IRR på engelsk, eller IA på dansk. Og så beregner, hvad er den interne rente af de betalingsstrømme der. I princippet, så burde der stå plus 95.000 der, så minus foran alle de andre. Men det er nemmere at vende foretegnet på et tal, end det er at vende foretegnet på alle tallene. Det er meget, jeg vil ikke tilbage ved det der, vi regner med det der kapital, fordi du regner med det strømning. Jo, nu er det kapital. Her er det bare intern rentefodsmetode, vi bruger i stedet for. Og når vi bruger intern rentefodsmetode på den her, så kalder vi det effektiv rente i stedet for intern rente. Løsningen på den der er, at R er lige med og jeg snyder lige. Jeg synes, at jeg har læst det med den der rente på, at det er noget med, at for virksomheden, at du skal en god investering, så skal det være højere end deres kalkulationsrente, eller mindre, eller et eller andet. Jamen, det var ved investeringen. Det var investeringen. Hvis nu du skulle vurdere, om det her det er et godt lån, du ved, at din kalkulationsrente den er 2,41% per kvartal. Du skal give 3,126% per kvartal for at låne. Synes du, det er et godt lån? Nej. Og der kan man så bare sige det omvendte her, at hvis vi skal give mere end vores kalkulationsrente som lånerrente, så er det et dårligt lån. Og så skal jeg tænke over, hvorfor skal jeg give 3,126%? Ja, men så kan man også bruge det her, at du bruger den der rentefod til at se på, om din investering er god. Nej, om mit lån er godt. Ja, men du kan også bruge den, hvis du sammenligner med, hvad du får på. Nej, for investeringen vil jeg sammenligne med kalkulationsrenten, og så vil jeg sammenligne lånet bagefter med kalkulationsrenten. Ja, okay, ja. Hvis nu jeg har den der, at R, lille R er lige med 3,126%, så vil jeg jo sige, at store R er lige med 1 plus lille R i fjerde minus 1, er lige med 1,03126 i fjerde minus 1. Er lige med 13,107%. Hvad siger du? Hvor kom vi der? Det var de 3,126%. Og finten er, at for at komme til det der resultat, hvordan løser man en fjerdedelslinje? Nu tager vi det helt forfra. Hvordan løser man første græslinje? Det må vi sætte lige nu. Første græslinje kan maksimalt have et skæringspunkt med x-aksen. Vi finder det skæringspunkt, så vi løser første græslinje. Det er nemt. Hvordan løser man anden græslinje? Anden græslinje kan maksimalt have to skæringspunkter med x-aksen. Så finder vi nogle determinanter og middelværdier og et eller andet. Og så når vi har fundet det, så finder vi de to skæringspunkter, hvis der er nogen. Tredje græslinje, det er den, hvor vi tegner den i den S-formede omkostningsfunktion. Den kan maksimalt have tre skæringspunkter med første græslinje. Nej, med x-aksen. Hvordan løser man den? Min datter, hun siger far, og så løser hun. Jeg løser den, ligesom jeg løser en fjerde græslinje, som maksimalt kan have fire skæringspunkter. Så er det tegnet 5, det for mig. Maksimalt 4. Ved at prøve mig frem og indsætte forskellige tal. Excel prøver sig i den her situation frem med 250 millioner beregninger per sekund. Det er lidt hurtigere, end jeg regner. Så derfor kommer Excel hurtigere frem til resultatet. Men Excel prøver sig også frem. Fordi der findes ikke, meget bekendt, nogle løsning til fjerdegradslinjen, hvor man bare kan tage en formel og sætte ind og så sige, det er det her, der er løsningen. Men når Excel kommer frem og så siger, at den der løsning, den kan bruges, så er det den rente, jeg arbejder med. For der vil, af de her fire skæringspunkter, vil der normalt kun være et, der ligger i det område, hvor det egentlig kan være interessant. Men der kan være to, vi får bare kun et at vide fra Excel. Nogle gange opgiver Excel,
Og så er det en enorm fordel at have en lommeregner, fordi den kan mere end Excel. Fordi den er lavet kun til én ting, nemlig at lave de her beregninger. Men det er den her, vi altid vil tage udgangspunkt i, når vi skal beregne renten. Hvis nu jeg synes, det er svært at løse en fjerdegradsligning, hvad så med et lån, der har en løbetid på 30 år og kvartårlige terminer? Det er en 120. gradsligning. Det gælder man også frem. Endnu værre, der er nogen, der får den fuldstændig syge idé, at man skal ikke betale hvert kvartal, man skal betale hver måned, fordi det er nemmere med et månedligt beløb. Hvad er 30 år gange 12? 360, ikke? En 360. 20. gradsligning. Det bliver endnu mere besværligt. Men det er Excel, der laver beregningen, og hvordan den laver beregningen? Jeg ved det ikke, men jeg ved, den gætter. Og at den gætter hurtigt. Og det er jo det, den der lige linje har svært ved at argumentere for, at vi kommer derfra. Vi er bare nødt til at sige, jeg regner det ud. I gamle dage, der sad vi og slog op i vores lille gule rentetabelle, og så sagde vi, hvilken rente passer på de her beløb. Og så gangede vi dem alle sammen ud, og den rente, der passede, det var den rente, vi sagde, det er den her. Og så blev vi spurgt efter, hvad er metoden lige at slå op i rentetabellen? Så var der ikke mere diskussion. Hvis I kigger ind på min hjemmeside, så er de gamle skriftlige opgaver, der er, så ligger der en fra 1973, der står, at regnestok er tilladt. Lommeregner fandtes ikke, men man må gerne have sin regnestok med. Det er mange år siden. Hvad vil vi helst give? 13,05% i rente, eller 13,107? 13,05. Det vil sige, umiddelbart vil vi foretrække annuitetslånet. Fordi annuitetslånet er billigere. Hvorfor er annuitetslånet billigere? Vi tager meget gæld af til starten af. Nej, faktisk. Jo, det gør jeg også. Men her giver jeg 25.628 kroner hver termin. Det er at starte med den termin, der er dyr, der ikke bliver tilbage, de skal tæppe ret meget, og give 26.000. Den sidste termin giver kun 25.250, men den er altså også et helt år frem i tid. I det 30-årige serielån, der er den jo 120 terminer frem i tid. Det er tilbage, de skal rigtig, rigtig mange gange. Så det er jo ligegyldigt, at den er lav på det tidspunkt. Det her, hvis jeg har styr på den formel, der siger, at jeg har en eller anden sammenhæng imellem hovedstolen og ydelsen, og så den der annuitetsfaktor, så er det jo den samme, jeg bruger hernede. Bare om jeg ganger eller dividerer. Dividerer for at dele den ud, og ganger for at samle den sammen igen. Så har jeg med to formler alle beregninger, jeg har behov for. Heroppe, der findes en serielånsformel, hvor jeg kan opgør, hvad hver enkelt termin, den bliver i ydelse. Men jeg er stadig nødt til at lave den der lange formel, for at finde ud af, hvad den effektive rente er. Så det er meget, meget mere besværligt. Den første gang, jeg gennemgik det her på tavlen, der dummede jeg mig, så lavede jeg 5-årigt lån i stedet for. Så havde jeg 20 terminer, der blev skrevet op på den måde der, som vi så kan regne ud til, hvad de er. Så gik jeg over til, at det var 1-årigt lån det hele. Det giver ikke ret stor forskel i renten med 1-årigt lån. Men det er meget, meget nemmere at regne. Så har vi to lån, vi kan sammenligne. Nej, det er sammen. Vi skal køre videre. Er det så færdig i den dag? Det stående lån. Der
betaler jeg rente løbende. Og når løbetiden den er gået, så betaler jeg hele hovedstolen tilbage. I et arm. Det gør det fantastisk nemt at regne ud, hvad restgælden er på hvilket som helst givet tidspunkt. Mm. Og trods det, så er der nogen, der ikke kunne svare på det, når de stillede et skriftligt opgave. Det er jo så fordi, de kan læse helt på, hvad lunden de gik ud på. Hvis nu jeg skal kigge på det her, så er en eller anden sjov grund, så vil jeg en hovedstol på 100.000, kurs på 95, i lignende 4% per år, eller 1% per kvartal. Og der er kvartalsvis ydelser selvfølgelig, og løbetid 1 år. Findes der en smart formel for det her? I ja, lommeregneren eller Excel vil du sige, at der findes en smart formel. Så vil jeg bare med det samme gå ind og sige, at 95.000 er lige med 1000 gange NA 4 semikolon 1. Det passer ikke. Ja. Og så plus 100.000 gange med 1 plus R i fjerde. Minus fjerde, selvfølgelig. Sagt på en anden måde, at hvis jeg går ind og siger, at present value, nutidsværdi, den er lige med 95.000 ydelse eller PMT er lige med minus 1000, N er lige med 4, og future value eller fremtidsværdi er lige med minus 100.000. Så vil formen rente give mig det rigtige resultat. Jeg er lige dog, når jeg bruger lommeregningen i stedet for. R er lige med 2,323% per kvartal. Og hvordan var det, du gør det? I Excel bruger jeg formen rente, og på engelsk hedder den rate. IA, det er når jeg skal beregne afkast af en betalingsrække med forskellige betalinger. Den kan jeg også bruge. Hvis jeg bruger IA, så skriver jeg op, at jeg har 95.000 som indbetaling, og så minus 1000 minus 1000 minus. Og så minus 101.000. Hvis jeg kører IA på den der, så kommer jeg frem til de samme 2,323% per kvartal. Men hvad er det, der er? Så fylder jeg ind, at jeg har en nutidsværdi på 95.000, en ydelse på minus 1000, N4 og future value minus 100.000. Så parentes nu, det taster enter. R er sjovt nok lige med 1 plus lille r i fjerde minus 1 er lige med 1,0 2 3 2 3 i fjerde minus 1 er lige med
9,62% herovre. Det er ordentligt udtrykt, det er ikke? Hvad vil I helst give? Før sagde I, i stedet for imellem 11,05 og 11,1, så vil I helst give 11,05. Hvis I skal vælge mellem 9,62 og 11,05, hvad vil I så helst? 9,62. Det vil sige, at vi går ind fra afdragsfri løn. I min virkelighed, der vil det være sådan, at jeg har lånt nogle penge, og så betaler jeg en hel masse nogle ydelser. Og så om 10 år, som egentlig er i 2017, tror jeg, så kommer banken og siger, at nu er vi til at have afdrag. Så vil jeg gå hen i banken og så sige, jeg kunne egentlig godt tænke mig at have nogle afdragsfri lån i 10 år mere. Og så om 10 år, så kommer de og siger, at nu vil vi have et afdrag. Jeg siger, jeg kunne egentlig godt tænke mig at fornye det med et nyt noget. Så dør den. Om 30 år. Altså, det er 30 år. Så er det ikke. Så er det så ikke. Ifølge Danmarks statistik skal jeg dø om 22 år, så hvad er det? Så er jeg så nu ikke igennem den der. Det er der skidt. Det må den der forsikring med restgæld tage sig af. Så bare sørge for engangsum, den er så høj, at den bliver udbetalt. Den betaler den. Ja, det er det sgu da. Ja, det er hammer lige her. Ja. Det må I da selv om. Altså, regel nummer to, når I har erhvervsjord. Når I nogensinde kommer i skifteretten, og I bliver spurgt, vil I medgå jer arv og gæld, så siger I, nej. Fordi hvis det er sådan, der er overskud, så får I pengene. I kommer ikke til at hjælpe for noget. Og det er standard, når det er almindelige dødsbrug, så der er ikke nogen far der. Men den her, hvor vi udskyder betalingen så længe som overhovedet muligt, det er jo det, den rationelle investor sagde. Så bliver de tilbage diskonteret så mange gange som overhovedet muligt. Hvis nu renteniveauet, det var 10%, så er det jo fornuftigere, end hvis renteniveauet, det er 0,25% eller 0,15%. Altså, så er det jo hammer ligegyldigt, hvis renteniveauet er 0,15%. Men den her tankegang, hvorfor skal jeg betale noget, når jeg lige skal tilbage til inflationen, den her et hele? Men inflation på 0,4% per år, så var det nogle år før lejlighedens gæld er blevet ædt op af inflationen. Men skyd det så længe som overhovedet muligt, er det den rationelle investor siger. Og så der er nogle af jer, der så har hørt fra mig og min mor, der siger, det er altid godt at have en opsparing. Det er altid godt den dag, man går på pension, at have huset gældfrit. Men hvorfor? Ja, det er jo bare fordi, så har man millioner rejsfolk eller et eller andet. Men dem kan jeg lige så godt have i lommen. Eller på en bankkonto. Men den dag, jeg skal sælge huset, den dag, jeg skal sælge lejligheden, hvis jeg bare kan tage et restgæld, så er jeg ude af det. Altså, det aller værste, man kunne komme ud for, det var, da man sidder som pensionist, og så har man en fast ejendom for 1,5 million i Hune. Nej, i Hune, der kan man sælge det. Jeg ved, at det forkerte kan jeg godt sige. Elling, Mejling. Hun er gået hende fra Mejling. De der steder, hvor man kan have svært ved at komme af med huset. Prøv at tænke, have et hus, som man godt ved er 1,5 million værd, men hvor ejendomsmænden bare siger, men det var 5 år selv det. Det er da trælst. Deres. Der vil jeg gå ned i banken, aflevere nøglerne og så sige, held og lykke. Men banken lånte mig ikke penge, hvis de ikke er sikre på at få penge tilbage. Men hvad er så typen? Altså, så skal man jo ind nu og vurdere. Jeg tror, vi tror, at det der ikke bliver ved med at være muligt. Det gør det. Det tror du. Det gør det. Det gør det. Vi slap af med ham der, hvad hedder han, Bjarne, Blå Bjarne, hvad hedder han mere. Den sidder finansminister. Hvor er det? Desværre så dem, der sidder i finansministeriet, de har desværre arvet hans manuskript. I dag, hvis man som nybegynder skal ud og købe det første hus,
Dengang vi købte vores hus for 26 maj, 28 år siden, tog vi ud, vi blev sagt op i den lejlighed, hvor vi kom med boen. Så tog vi ud, kiggede på hus, og spurgte, hvad har I til udbetaling, spurgte de op i banken. Udbetaling? Vi har ingenting. Nå, okay, jamen så laver vi lige det som en pandebrød, og så var det fint. Og så købte vi et hus til 455.000, altså det var ikke en herregård. Men det hænger ikke på endnu. Ja, det hænger ikke på endnu. I dag er det så vurderet til noget mere end 455.000. Så alt i alt har det været en god forretning. Men i dag, så for det første, så kommer man med krav, at man skal have en opsparing på de der 20% eller 10% eller en eller anden bestemt procent. Og derudover, så sætter det sig ned og gennemgår budgetter, og så siger, og så skal du i øvrigt lige have råd til at betale alle dine omkostninger. Og jeg har 3 børn, og min kone har 3 børn. Heldigvis er det de samme, men ellers så og gå ind og sige, at så skulle man have råd til alle dem også. Og når man så har det, så skal der være råd til at betale afdragene på lånet oveni. Og det vil så sige, at det der, jeg kunne gøre dengang, så det der, jeg kunne gøre dengang, jeg købte min lejlighed, var bare helt selv, at jeg kunne godt tænke mig at købe min lejlighed. Så det er fint. Har du nogle penge? Det kan godt være, jeg har. Det er egentlig ikke interessant. Jeg kunne godt tænke mig at købe min lejlighed. Det koster 1,2 millioner. Kan jeg få pengene? Ja, værsgo. Så fik jeg 1,2 millioner. Det gør man bare i dag. Derudover så skal jeg forudsætte, at din lejlighed bliver ved med at stige i værdi. Vil Aalborg blive ved med at have tilflytning i de næste 22 år? Ja. Så stiger min lejlighed i værdi. Og så er den ikke længere. Så kan det være, at Øgegaden den bliver umoderne og en hel masse andre ting. Og så det begynder at falde i værdi. Det er bare ikke noget, der tyder på det. Smas, så fik du en tilbage. Jeg kigger på en lejlighed i Vestbyen, men så kom jeg i tanke om, hvis jeg skulle være i stand til at sige Schlepperalsgade, når jeg skulle hjem fra byen for et aften, så du det ikke at købe der. Jeg købte en lejlighed i Vestbyen. Den steg med 1 million på 5 år. Men alle andre, der stiger det i Vestbyen, lige nu stiger det kun i Øgegade. Vi har været bebygget. Ja. Ja. Så er det godt. Han købte det i Aarhus. Det steg med 3 millioner i løbet af 5 år også. Så købte han nyt, hvor de gav 4 millioner for huset, og nu er det vurderet til 10. Og altså, hvis man bygger de rigtige steder, så er man heldig. Der er bare enormt langt at køre fra Aarhus til Frederikshavn hver dag. Og det, altså, når man opvejer det hele, så er sammenhængen sådan der. Serielånet, det kan vi beregne prisen på. Hvad med restgæld i et serielån? Kan vi regne den ud? Ja, da jeg lavede det her serielån, så var jeg jo så fantastisk energisk, at jeg rent faktisk lavede sådan en her, hvor jeg satte restgæld primul. Så jeg kan bare aflæse, hvad restgælden er. Hvis jeg ikke lige har mit restgældsskema med mig, så hvis jeg kan tælle, hvor mange terminer der er gået, så har jeg hver af de her terminer afdraget 25.000. Så tager jeg hovedstolen, trækker 25.000 per termin frem, så har jeg restgælden. Hvad med annuitetslån? Kan jeg regne ud, hvad restgælden er i den annuitetslån? Kan du bestemme nummeret? Hvis jeg har en nummeret, så er det nemt nok, fordi der findes sådan en lille knap her midt på, der hedder amort, og den fortæller mig helt præcis, hvad restgælden er, hvad renten er, hvad ydelsen er. Ja, ydelsen kender jeg, men hvad afdrag er i hver enkelt termin, jeg har lyst til. Eller 4 terminer, hvis jeg har 4 terminer i løbet af et år, og jeg skal regne ud, hvad rentefradrag det bliver. Men ellers, så er der 2 metoder. Den ene, den er, at jeg sætter mig ned og så laver den her tabel. Hvis I låner penge et eller andet sted, så får I den her tabel som del af kontraktmateriale. Så er det bare at slå op og se, hvad den er. Men ellers, så er det et spørgsmål om, at man på samme måde går ind, og så siger man, at restgælden kan I beregnes ud fra den samme formel, som jeg brugte før. Så restgælden efter en eller anden termin, den kan jeg så regne ud, hvad den er. Efter 12 terminer, den er minus 212.000. Jeg tror faktisk, det er mere relevant at regne ud, hvad den er efter. 3 terminer. Og efter 3 terminer, der er restgælden 25.374. Præcis det, den er primo, 4. termin. Så jeg kan lave beregningen på restgæld
på begge måder. Serielåne, det er så fantastisk let at regne med, når det er restgæld. Det er kavt at regne med, når det er rente. Annuitetslåne, det er så fantastisk nemt at regne med, når det er rente. Det er kavt at regne med, når det er restgæld. Hvad mindre man har lært de der annuitetsformer. Hvad med det stående lån, kan vi regne restgælden ud der? Ja, det er jo hovedstolen. Den er altid 100.000, indtil vi afdrager. Så det er også forholdsvis nemt. Ja. Ja. Hvorfor lukker vi det så næste dag? Jamen faktisk er der jo en... Der kan godt være lidt taktik i det, hvis man tager og skal have sit første boliglån, og så afdrager meget på det. Også, fordi det kan være, at man skulle købe noget dyrere på et tidspunkt. Så har man nogle penge med. Hvorfor vil du købe et, når det falder i værdi? Hvis man du køber, det bare stiger i værdi, så behøver du ikke at afdrage, så har du penge med dig. Så har jeg jo flere penge lige ned i banken, så har jeg råd til at købe noget dyrere. Ja. Ja. Men hvis nu er det en virksomhed? Ja, det kunne jeg godt tænke mig, fordi jeg ved, at Henrik, direktør, han solgte alle bygninger for en overrække, så begyndte han med den her lise. Ja. Det gav et kæmpe udsag på regnskabet. Ja. Fordi han fik en masse penge i kassen. Han fik en masse penge i kassen. Og når man får en masse penge i kassen, så kan man investere de penge. Og hvis man kan få investeringen til at give et højere afkast, end det, man egentlig skal give for at låne dem, altså det, man giver i rente på leasingkontrakterne i stedet for, jamen, så har man i overskud af det. Ja, det har han jo nok ud af det, ja. Det vil være fornuftigt at antage, at man har en bedre af det. Vi har et lån, hvor vi afdrager lige så langsomt. Så har vi et lån, hvor man siger, at man skynder sig lidt mere afdrag, nemlig serielån. Så har man et lån, hvor raskhedsprofilen den bare sådan der. Har man behov for at spare op i virksomheden? Ja, det kunne man godt have. Jeg havde en finansieringsregel, der sagde, at lånets løbetid skal svare til aktivets levetid. Så hvis nu jeg har en maskine, der kan holde i 10 år, så er jeg nødt til, efter de 10 år, at tilbagebetale hele lånet. Er det ikke træst, om 10 år lige skal ud og tage 1 million op af kassen, og så gå ned og aflevere i banken? Bare fordi aktive, det ikke eksisterer det nok. Der er nogen, der stadig godt kan lide den der med, at vi betaler det samme i ydelse hver eneste termin. Så skal man bare lige være opmærksom på, at det kan godt være, at man betaler det samme i ydelse hver eneste termin. Og så renten. Den bare er faldende. Men da det kun er renten, man kan få fra herfor. Så selvom ydelsen den ser ud, som om at den er fast, så er ydelsen efter skat faktisk stigende. Det er jo træls. Når man kommer til den sidste termin på sådan 120 terminer, så er der teoretisk set sådan lidt en, der hedder rente deroppe. Det vil sige, det I ser som bruttoydelse på et huslån, det er det, man skal betale efter skat i den sidste termin. Det er jo hammer ligegyldigt, fordi om 30 år, så er jeg begyndt at tjene en frygtelig masse penge. Og når jeg gør det, så har jeg råd til at betale det. Det er jo den tankegang, der ligger bag ved en annuitetslån. Så er der serielåne. Når jeg kigger på det, så er det jo samme afdrag. Og så en rente. Der var faldende. Men dermed bliver afdragsprofilen faldende efter skat også. Afdragsprofilen på det stående lån, den er jo sådan, at den er konstant, og så med et kæmpe hop, når jeg skal tage et husstol. Det jeg kigger på, når jeg kigger på min virksomhed, det er, at jeg har nogle aktiver og nogle passiver. Og så kigger jeg på, at herover der skal jeg have nogle maskiner og nogle andre ting.
Og herover, der skal den samlede sum kunne sørge for at finansiere det, jeg ønsker herover. Altså, i min verden, så når man køber en ny bil, så går man ud og optager et billån. Tror jeg, når Lego de skal have en ny direktionsvogn, en ny Bentley til 8 millioner, tror jeg så, de går ned i banken og spørger efter, om de kan låne til en Bentley? Men de ringer ned til bogholderen og siger, at vi har lige købt en Bentley. Og så finder bogholderen 8 millioner. Og så siger, er der mere, I vil have? Det er jo luksus at have den slags situationer. Min svigerinde er i en virksomhed, der er meget, meget mindre, og direktøren han kommer hjem efter en frokostpause, så siger han, jeg har jo lige købt en lastbil. Nå, men det var da fint. Hvad er det for en? Det var en ny Volvo. Jeg synes, vi trænges. Kan du lige finde en million og sende den ned til dem? Jo, det kunne hun godt. Vi gik hun ind og kiggede på, hvornår var det lige, hun skulle betale de forskellige leverandører, de havde. Og så gik hun ind, trak deres leverandørkredit så lang tid som overhovedet muligt. Det medførte jo de næste 14 dage, der hun ikke andet end at sidde og tage telefonen og så sige, ja, jeg ved godt, vi plejer at tale med det samme for at få kontantrabatten, men vi har lige omorkeret vores likviditet, og det er ikke fordi, vi er problemer eller noget som helst, vi laver bare lige en investering. Hvis folk bryder mønster, så er der sådan nogle venlige mennesker som Lyngsø, sådan nogle, der laver sådan nogle systemer, der fuldstændig præcist går ned og siger, her er der et mønsterbrud. Her er der nogen, der ikke gør, som de plejer. Nej, så lad vi selv lave det, men hvis det var afleveret på biblioteket, så er det jeg, der står for det. Når man har de der systemer, så bliver folk jo urolige, fordi folk gør noget andet, end de plejer. De har masser af penge, de kunne sagtens klare det. Men hun fik bare en masse ekstra arbejde ud af det. Hvis nu jeg har sådan en leverandør... Kan vi prøve at forklare det med leverandøren? Jeg ved, at vi har haft sådan nogle konsulenter inden og kigge på sådan en udskydning af, at man fremrykker pengene fra dem af fra 30 dage til 60 dage eller sådan noget. Nej, så er det forhåbentlig jeres kunder. Nej, undskyld, hvis man rykker det fra 30 dage til 60 dage, ja, det giver mening. Kan vi lige prøve det, hvad det egentlig betyder? Ja. Oh. Det er meget bare at være igennem den balancen der. Nej, det er jo så kommer det. Det er sjovt, at man bare kan få det bare ved at ringe til mig lige og spørge. Det er sjovt, når man skal investere. Så I siger bare til dem, jamen, hvis de siger, ej, det vil vi ikke, nå. Jamen, I behøver ikke komme her. Hvad tror du så, de siger? Jamen, det kan jeg godt først. Det er sådan, at de siger, okay, vi ses, klik. Nej, men så finder de der bare en anden. Altså. Det kommer an på, hvem der er størst. Ja. Så, dem, der leverer til bygge, hvem tror du, der bestemmer leverandør på de der? Jo, men vi kan jo ikke så godt leve uden den leverandør. Så er det jo nok ikke det, leverandør. Vi har så mest. Så tager jeg alle de andre. Så. Man kan altid leve uden leverandør. Det er jo et spørgsmål om vilje. Men det er svært at leve uden kunder, så hvis det er sådan, det er svært at sælge til dem. De skal helst have sådan, at I altid kan finde en anden gang, der er ved. Ja, det kan man også. Det var jo kæmpe meget for mig. Det har vi lige inde i borgeri, det er sådan set. Du skal bare være glad, så har du noget af. Jeg kunne også godt forestille mig, at det er rummelig, hvor de ligesom ville få det ikke, når man sagde, at du skal ikke samarbejde med ham der længere. Vi presser ham på kardinen, men vi vil have ud af det. Nå. Så den bliver jeg nødt til at tage fra hjemmesiden. Sådan en helt vildt af noget af det. For sådan noget konsulentvirksomhed, når man er inde, før man finder ud af det, hvis det bare har været derinde. Så det måske meget mulighed. Jeg har et eksempel her fra bogen, der siger, at jeg har 10 dage minus 2%.
eller 30 dage. Hvad betyder det? Det betyder, hvis jeg betaler inden for 10 dage, så kan jeg trække 2% fra fakturen. Eller også, så kan jeg vente til, der er gået 30 dage, og så kan jeg betale hele regningen. Hvad er bedst? Det er helt klart bedst at betale inden for 10 dage, men vi skal regne ud, hvordan. Det kommer vi lade på din testflow nu, hvordan man har andre fakturer. Nej. Hvad er det, du det der, jeg tror ikke, jeg kommer op på den brændende syge. Nej, det er jo fra området, det her 7% her, okay, så det bliver... Nej, så igen. 2% på 20 dage. Jeg er lige først, at komme op og ligge, hvis de gør det. 2% på 20 dage? Hvis jeg nu ringer til vores leverandør af elen, så stiller jeg en motor til ham, og så kan jeg få også samme vand på min pumpe af, og så sende den videre til min pumpe. Ja. Så kan jeg vente med at tage 30 dage, så jeg har ringet til ham og bestilt den. Ja, det er endnu bedre, at du kunne presse den 60 dage. Ja. Og det tror jeg nok, at det er det, vi gør på 30 dage til 60 dage. Ja. Så kan du nå at få den ud af vagten, ja, og få ordre. Hvis du nu prøver at læse her, så står der... Normaltvis så står der i kontrakten, at du får betalt på det her, de her pumper her, det, når vi er klar til at blive tidligt. For at få 20 dages kredit, betales 2 kroner. Og så har jeg... Byg. 200 kroner. Så vil jeg gå ind og opstille en formel, der siger, at min formel, den siger, at stor R, den er beløb før rabat. Givet R med beløb efter rabat. Og det der vil jeg opløfte til 360, de vil jeg med kredit til. Og så vil jeg trække ud fra. Så kommer der her til at stå 100, de vil jeg med 98, opløftet til 360, de vil jeg med 20. Det vil sige 1 i 18. Minus 1 er lige med 43,857%. Tænk så lige for livet til børn. Er det ikke 47,000? Jo, de er egen kapitalforrenten. Hvor er 18? Men afkastningsgraden kan jo godt være lavere end de 47, det er den. Okay, men teoretisk set, så er det ikke nødvendigvis. Nej, teoretisk set skal det ikke nødvendigvis gøre det. Hvis deres kalkulationsrente er 45%, så skal de sige nej. Det er med os. Men prøv lige, hvis den der rente, den er 43,857%, skal jeg så gøre det, eller skal jeg så ikke gøre det? Skal jeg så vælge den der, eller skal jeg vælge den der? Så hvordan afgør jeg det? Skal det ikke have 20 år i 360? Nej, 360 dividet med 20, fordi det er 18 perioder, der er i løbet af året. Men det betyder, at du så har en dag kredit. Ja. Det er jo nærmest ingenting. Nej. Nå, jeg ved, det er de dage, du vinder på det. Ja. Ja, okay. Først sådan. Min tolkning af den her vil altid være, at for at få 100 kroner, altså spare 100 kroner om 20 dage, så skal du investere 58 kroner. Og den der investeringskalkyl, den giver 43,857%. Hvis I laver en investering, og den giver 43,857%, vil I så tage den? Ja, det var godt. Og så er det selvfølgelig argumentet, at Lego kan være i tvivl. Men alle os andre, vi synes, at det er en fantastisk investering, det her. Og så vil jeg på hvilket som helst tidspunkt gå ind og sige, så vil jeg tage den der. Og så er det Carstens argument, eller Lærkes argument, kommer ind i billedet, og så siger, men har jeg penge til det? Men hvis jeg ikke har pengene i kassen, til at jeg kan betale 58 kroner nu, men jeg forventer, at pengene kommer ind ved månedens udgang, så når nogle 20 dage, så har jeg pengene. Så skal jeg ned i banken og spørge efter, kan jeg låne
Altså, jeg skal være rigtig, rigtig ringen forhandler, hvis jeg nede i banken kommer af med 43,857% af det. Men hvis nu det er 100 kroner, og banken de siger, at der er 800 kroner i stiftelsesomkostninger og under alle omstændigheder, så bliver renten jo meget, meget højere end 43,857%. Ja, det er det, de har, det er det, de her projekter, det handler om. Det handler om sådan en kapitalbinding og lagernedsættelse. Ja. Det kæmper vi med i UTI. Kapitalbindinger, lagerbindinger, andre ting. Men den der er måden, vi tolker kalkulationsrenten, eller leverandørkreditten på. Renten er leverandørkreditten. Så får man sådan noget mere. Ja, det gør man. Men jeg vil godt nok sige, at hvis der er nogen, der kommer og siger, at I får 2% for 20 dage, så skal I lade være med at handle med dem overhovedet. Fordi så kan I ikke være sikre på, at I overhovedet er i stand til at levere varen. Ja, for de skal jo give det der over i hånden. De skal give 43,857% i rente, og det vil sige, at de er fuldstændig disparate for at komme af med deres varer. Eller for at få penge ind hurtigst muligt. En af verdens største instrumentleverandører, der har til dem, kører med det her system. Det bruger vi også lyst til, at købe nogle fra dem, men der er nogen, der kører stadig med det system. Og så skal man, hvis man tror på, at de er solide nok, så skal man bare handle med dem i bundsystemet. Men hvis man har en leverandør, som man er træt af, der ikke vil acceptere sådan en ting, så må man jo bare sige, at kan vi så ikke skifte leverandøren? Hvis leverandøren har monopol, hvis man ikke kan købe det andre steder, så er det bare too bad, så vil vi bare finde og sige, at de ikke vil ændre. Men ellers så ændrer vi det bare. Og så siger man, så vælger vi en anden leverandør. Det er nemmere sagt, at vi gjorde det. Hvad betyder det så fra de 30 til de 60 dage? Det er bare, at du har længere tid til at tage tilbage. Jeg har bare længere tid til at skrabe pengene ind. Jamen, hvis nu jeg gik ind her, og så sagde, at der her, i stedet for at skulle stå 60, så vil der her komme til at stå 50, og så vil der hernede komme til at stå 50, og så vil den der blive meget, meget lavere. Men det kan også være, at der stod 0 i den. Altså, det der med 10 dage, 2%, den skal ikke eksistere. Ja. Hvis du vil have noget, du må godt betale nu, men du får 30 dages kredit, that's it. Ja. Men de har havde kredit på 30-60 dage. Ja, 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 men så er det også bedre at få 60 dage. Ja, ja. Frem for bare for 30. Ja. Der var nogle stykker, der på et tidspunkt ville handle med den danske stat. Og når man handlede med den danske stat, så fik man bare den der, I skal forvente, det var 2 måneder, før I får betalt. Så var der nogen, der sagde, som, det kan vi ikke leve med. Og så var det så, at man fra statens og kommunernes indkøbscentral sagde, så, det er synd for jer, så sletter vi bare jer aftalen. Og så var der nogle stykker, der lige pludselig kom tanke om, de kunne faktisk godt vente 2 måneder med at få deres penge. Fordi det, der handler om, det er, hvis kunden er strækkelig stor, så kan man godt æde det der. Men skovsen, der kører med, at man får 3-4 måneders kredit, de har da et problem, fordi de har penge ude i sunden hele tiden. Det har de så ikke, fordi de går ud og kunder deres faktorer. Man kan sætte på forretningen, det er sådan, at de sætter en masse op på. Det der med at tage penge til start med, og så sad de på pengene i ret lang tid. I de samlede computerne. Jo. Det hørte jeg, synes jeg, de brugte, det var det, de blev tjent rigtig mange penge på. Ja. Det havde jo penge med det samme, og få computeren senere. Ja. Det må man så ikke mere. Nok når det er erhvervshandel. Og ved erhvervshandel, der kan man stadig gøre det. Ja. Men til private, der må man ikke have lov til at trække pengene før den dag, man afsender varen. Og det er... Jamen, hvis du har rejseselskab. Jeg synes, det er sådan lidt svært. Jamen, hvis man har rejseselskab. Et flyselskab. Jo, men der har man vel også købt en vare. Du får nej. Nej. Men, altså, man har vel købt noget. For rettigheden til at komme ind i flyet. Men det er jo noget at blive annulleret med et selskab, der kunne konkurs, og så har betalt dine penge. Jo, men hvis nu man har købt en vare. Hvis nu, nej. Jeg har været det en gang i august sidste år, betalt en væsentlig del af min skiferie, som jeg skal afvikle næste uge. Hvis nu det var sådan, at jeg ikke har købt det sådan en pakke ved Stena. Og det var sådan, at jeg bare havde betalt direkte til en eller anden nød op i Hemsedal. Han har lavet præcis de samme betalingsbetingelser som Stena. Mm. Og det så var sådan, at han gik konkurs i næste uge, så hytten den blev taget under tvangsauktion. Mm. Eller hytten den druknede i vand, eller der skete et eller andet. Så kan der komme nok så meget op til ham og sige, at jeg har købt retten til at bo i din hyt. Men jeg tænker bare sådan en charterrejse, altså. Så har man jo købt
en vare, du har jo en billet-agtig. Ja, men det er jo ikke billetten, der er det, du køber. Nej. Det er turen. Ja. Og turen, den kan jo blive aflyst, fordi at Tyrkiet-rejser går konkurs, eller der sker et eller andet. Og så er din forudbetaling bare ingenting værd, hvis du ikke har rejsegarantifonden, hvis du ikke har nogen af de der pakkerejsegarantier. Ja. Okay. Altså rejsebranchen, de har tjent på at gå ind og få forudbetalinger. Mm. Og så vekselkurser og nogle andre ting. Hvad hvis man har en kassekredit? Hvis man har en kassekredit, så står der i den her ganske udmærkede bog, og så risikerer man, at man skal betale både rente og provision. Det er vist hurtigere at finde den her. Vi får den effektive rente per termin, og det der har det flikrebsproblem, det ved jeg godt. Det er lige med R. Plus hvad betyder det her? Hvis nu jeg har en kassekredit, og det der er den saldo på 0, så vil jeg jo trække en anden på den her kassekredit. Så vil jeg sætte nogle penge ind, trække nogle flere og sætte nogle penge ind. Den svinger sådan der. Det der det er den første, og det der det er den 31. Så vil jeg jo, fordi jeg er sådan en helt banal regnskabsperson, så vil jeg bare sige, at den var 0 ved månedens begyndelse, der var 0 ved månedens udgang. Jeg bruger den kassekredit. Så er der nogen, der kunne finde på at sige, at de finder max-træk. Og max-træk, jamen der har jeg været oppe på, at jeg tror, at de 100.000 er aftalt. Så vil der også være nogen af jer, der går ind og siger, at nu prøver vi at finde en gennemsnit. Og så siger, at gennemsnittet ligger på 40.000. Eller hvad I nu kommer frem til. Så vil jeg sige, at jeg har månedsløn 100.000. Det er der, den kasker, det bliver nødvendigt. Så... Det er jo lidt meget galt. Måske ikke, når det er uden betalt. Ja. Okay. Der er nogen, der siger, at det er dårligt at kunne have den. Den der udnyttelsesgrad. Jeg får tæsk af Morten, hvis jeg siger ordet, så derfor så er jeg nødt til at sige, at I kunne andre steder have let at rette igennem sin ud af en lille masse tal. Jeg tør ikke sige, hvor. Det er udnyttelsesgraden. Hvis jeg har en aftale om max på 100.000, og jeg har et gennemsnit på 40.000, så har jeg en udnyttelsesgrad på 40%. Hvis jeg har aftalt, at jeg skal give 1% i provision af de 100.000, men jeg kun udnytter den her 40%, så svarer det jo egentlig til, at jeg skal gange den med 2,5. Og så selvom jeg siger, at det er måske kun 2% per kvartal, så lægger jeg lige 2,5% oveni, så er det 4,5% per kvartal. Så bliver det jo lige pludselig mig. Der er ikke ret mange små virksomheder, som går ind og laver en kasse på den her, fordi der er ikke ret mange banker, der siger, man bruger det her mere, fordi at det er besværligt. Men er det 4,5% i 100.000 så? Nej, det er 4,5% af det, du reelt har trukket, 4,5% af de 40.000, det er så vi jo her. Okay. Men det er 1% eller 1% af de 100.000, der kommer til at tage fast. Banken vil forlange provisionen, fordi de siger, jamen hvis jeg går ind i banken og siger, jeg vil gerne have en kassekredit på 5 millioner, så siger de så, at det bliver dyrt, det koster 18% i rente. Men det er jo ligegyldigt, hvis jeg ikke har tænkt mig nogensinde at trække på den her kassekredit, så er det jo ligegyldigt, at jeg afsætter 18%. Men banken får en belastning i deres regnskab, fordi de jo går ind og lover at låne mig 5 millioner kroner. De 5 millioner kroner kunne de jo låne ud til en af jer, og så få 4% i rente eller 5% i rente. Det vil sige, at de går glip af en rente, fordi de har lovet mig, at jeg må have lov til at trække på den her kassekredit. Så nu jeg kommer med et eller andet ublu krav om kassekredit, så bankens reaktionsmønster, det er at sige,
Det er helt fint. Du må gerne have lov til at få en kassekredit på 5 millioner kroner, men du skal give 2% per kvartal, eller 1% per kvartal i det her tilfælde, bare for at have den til rådighed. Og så skal du derudover give rente. Og så kan man sige, okay, 1% af 5 millioner kroner. Jeg kunne måske også nøjes med en halv million. Det er den måde, man har mulighed for at regulere, hvor meget kunden vil have i trækningsret. Og derfor så findes der stadigvæk nogle steder, hvor vi bruger den her provision. Bare meget, meget få steder. Så går vi ind og lige lægger den der ind som vores rente. Og så hopper vi tilbage til noget af det første, vi havde. Den der side fra DR, følg I jer vildt oplyst, da I har læst den. Deres lånedokument kunne godt være indrettet til, at man skal blive lidt smule forvirret. Hvis I skal se en bankmand i panik nogensinde, så går I hjem, og når I så skal optage et lån, så får I udleveret sådan en kontrakt på 25 sider. Og så vender I jer tilbage i stolen, og så siger jeg skal lige læse den igennem. De har afsat 15 minutter til at gennemgå sådan en kontrakt. Og hvis I skal læse 25 sider, så ved I godt, at hvis det er noget tungt juridisk sprog, så var det en anden time. Men så, okay, du kan også tage den med hjem, og så komme tilbage igen i morgen. Læser man nogensinde et lånedokument? Rigtig, rigtig mange mennesker. Og jeg tror, man kan komme op over 90%. De bladrer hen til de der post-it, hvor der står, skriv under her. Og så skriver man under. Og så er der nogen af dem, der når de kommer hjem, så begynder de at læse den igennem. Det er bare en masse jura. Og så stopper man. Nogle virksomheder, de gør det, at de lige lægger den ind i juridisk afdeling, og spørger sig, er der nogen ben i det her? Og så hvis juristerne der, de siger, at den skriver bare under på, så skriver man under. Men hvis de kommer tilbage, så siger, der er en klausul her, som vi ikke lige var opmærksom på. Og så må man tilbage, og så finde ud af, hvad stod der i den klausul. Det der fladskærm lørdag formiddag i Bilka, der er ikke nogen, der læser. Det kom på en fax eller en mail, og så har man lånt pengene. SMS-lån, der er slet ikke læst så lang SMS. Hvordan risiko det er med en låneudbyder? Når et lån udbyder? Ja. Hvis jeg skal vurdere tre lån i forhold til hinanden, hvem skal jeg tage? Altså for 15 år siden ville jeg jo sagt, at sådan en som Løkken Sparekasse, den er jo fuldstændig risikofri, fordi de gør ikke noget som helst forkert. Erfaringen viser bare, at når man kigger rundt omkring, så er det jo dem, der går ned, fordi de netop ville være med på bølgen med de store, hvor de mellemstore banker, forstå på den måde, de var ikke de helt små. De sådan mere har haft den der kapacitet til at sige, at vi prøver lige at tænke os om, hvad vi gør nu. Så de ser ud til at overleve. De store banker, de skal altid overleve. Måske. Den der risiko. Skal man optage et nyt lån i NyKredit i dag? Eller skal man sige, hvis man skal ud og optage nyt lån, så er NyKredit nok ikke lige det rigtige sted at optage lån. Der findes sådan en avis, der hedder Finanswatch, der udkommer 3-4 gange om dagen. Den er godt nok fyldt med NyKredit i øjeblikket. Der går også kun 3 uger. Der er fyldt med de andre, for så har de sat prisen af. Ja. Og det er jo det, der er finten, at det kan være svært at gennemskue, hvordan den her risiko den er. Omkostninger. Og vi kan regne effektive renter på alle lånene. Og det er meget, meget nemt at regne effektive renter på alle lånene. Det vil så sige, at de har ikke nogen problemer med. Så var der en, der hed øvrige forhold.
Der er også en, der hedder fleksibilitet. Den vil jeg normalt bare skrive herop. Nogen har optaget lån i Kina, og så har de fundet ud af, at rent faktisk er det den kinesiske stat, de handler direkte med. Det er ikke altid behageligt at handle direkte med den kinesiske stat, fordi de kan finde på at have nogle helt specielle forhold, at man kun må have lov til at ansætte kineser i den virksomhed, man har optaget lån til. Så har man et problem. Hvad med fleksibilitet? Hvor stor fleksibilitet har jeg, hvis jeg optager sådan et DIR-lån? Jeg må gerne lov til at betale tidligere. Jeg kan bare tage det antal måneder, jeg mangler, og så gange med det afdrag, jeg har, og så bare sende pengene. Og så når man siger sådan, jamen, I får jo nogle rentefordele. Nej, vi taber faktisk penge på et blå afdrag tidligere. Mit billån, det er det sjoveste af dem alle sammen. Jeg kan få lov til at betale det ud før tid, mod kun at betale 6.000 kroner i engangsydelse, for at få lov til at betale det ud. Jeg kan også få lov til at lave ekstraordinære afdrag, mod at betale 6.000 kroner, hver gang jeg gør det. Det kan godt være, at det er billigt i rente. Men den der fleksibilitet, hvorfor laver de den? Det er fordi, de ved ganske udmærket, at når jeg bliver tilbudt et billån på 7 år, så beholder jeg min bil i 7 år. Så minimum en eller to gange i løbet af det der låns løbetid, der vil de få 6.000 kroner ekstra. Det er der indbygget deres kalkulation. Når vi har alle dem her beskrevet, så tager vi stilling til, hvorfor lånet vil være. Men vi er nødt til at skal have alle forholdene med. For det kan jo godt være, at når vi går ind og kigger på den der, og så siger, jamen med det lån her, der er risikoen, den manglende fleksibilitet, at hele lånet skal betales tilbage i løbet af 2 år. Og har vi den, så må vi bare betale lånet tilbage i løbet af 2 år. Det var regnearbejdet nok for i dag. Først. Næste uge, så det eneste, I skal, det er, at I skal huske at aflevere jeres miniprojekt. Jeg lægger miniprojekt 4 ud i Moodle. Miniprojekt 4, det handler om investering, og så er teksten faktisk ikke længere. Jo, man skal aflevere 4, og så have godkendt de 3. Og så er der jo nogen, der er kyniske nok til, at så aflevere de et papir, hvor der står ens navn på, hvis man har bestået de 3 først. Og så jeg siger, altså det er jo jeg, der skal lære noget af at lave det. Det er ikke mig, der skal lære noget af at arbejde. Så det må folk selv om, hvordan de gør. Skal lære mig om 8? Nej, det har jeg lavet om i lektionsplanen, sådan at de uger 8, der følger jeg. Jeg havde set, det var blevet lavet om. Jeg havde ikke lige hørt. Der har jeg lavet om. Så i uge 8, der holder I bare vinterferie fuldstændig som traditionelt. Og så i uge 9, der mødes vi og gennemgår miniprojekterne. Og i uge 10, tager vi resten af finansieringen. Det er da vildt. I 14 dage. Det vil jeg faktisk ikke. Jeg tror, jeg bliver nødt til at se de der...